Hey, hvad så folkens, mit navn er Heldan. Det er lang tid siden, vi har snakket. Og jeg synes bare, vi skal hoppe direkte til det. Jeg har sammen med Fugle skabt en engelsk kanal, som jeg har brugt ret meget tid på de sidste, jeg tror det er 2 til 3 måneder nu. Det kører super godt, og det er også derfor, der ikke har været så mange videoer her. Og jeg vil gerne bare cut direkte til det med det samme og sige, der kommer ikke så mange videoer på den danske. Det bliver egentlig kun nu, når at jeg har noget, jeg kan redigere. Men ellers så fokuserer jeg ikke rigtig på det. Jeg fokuserer på den engelske, og det kører super godt. Det er også derfor, jeg laver den her video. Det er for ligesom, hvis I gerne vil se noget, eller se mere af det, jeg laver, så vil jeg gerne invitere jer til at prøve at komme over og se. Jeg har jo den sjove position af, at jeg er jo vokset op med rigtig mange af mine seere i den form af, at rigtig mange seere kan huske at se mine videoer, da de var yngre. Det er sindssygt at tænke på, men ja. Og med det, så vil jeg også gerne invitere, at I kommer over og prøver at se noget af det nye, som jeg er begyndt at lave. Jeg lægger rigtig meget tid i det. Jeg lægger rigtig meget arbejde i det. Der kommer to videoer ud ugenligt. Det kører super godt. Og jeg synes egentlig bare, at I skal prøve at komme over og se med. Men hvis I gerne lige vil have en lille forsmag, så får I en lille forsmag lige her nu. Håber vi ses derovre. Link er i beskrivelsen. Og det kommer også til at være på skærmen. Hey du. Klart, sjovt, okay. Run in. How? What? I didn't even press hit press W. I didn't even fucking F2 to that shit. Oh no. No. Shit. No! What's F2? What's F2? F2, please. F2. F2? Oh, wait, press F2. I press F1. Oh. No! Hello. Oh, shit. Oh, fuck, he's got giving a kid a gun isn't he's a good thing. I'm with you. Kill! Yeah, okay, just... Giving a kid a gun was one idea. You're the luckily, he's aiming like shit, you know? So, hey. Let's run! Well, at least his I'm aim dead. Is... Oh. Hey, that squeaker is dead. Did you know anyone can make a website of dick space? Go get a better hard drive so you can take all that wow. Dick space. Come, go full dick. This September. Yeah. I've got 1 teradick of storage. Teradick. 1 teradick to look. Yeah. Gavin, skull. Oh, I can't again, I'm gonna die. Yeah, I can't. Yes. We're my voice. Are you okay? Are you okay? Hey, Gavin? Skull! Are you high? What's going on?